Den potentielle energi er afhængig af højden og masse. Derfor kan man se, at den potentielle energi er høj til at starte med. Når jeg slipper ham ned ad rampen, kan man se, at den potentielle energi falder, og at den kinetiske energi stiger, fordi at den potentielle energi bliver omdannet til kinetisk energi. Og her kan vi se igen, at den stiger, når han kommer ned igen, og potentiel energi stiger, når han kommer op igen. Nu har jeg ændret massen til stor, og det vil sige, at på grund af at den potentielle energi er afhængig af højden over jorden og massen af objektet, er derfor, at den steget nu. Så kan vi se, hvis man flytter den op, så stiger den, og hvis man flytter ned, så falder den. Og nu når jeg slipper ham, kan man se, at udslaget i kinetisk energi bliver større, ligesom før. Og den kinetiske energi stiger igen, og den potentielle energi stiger, så man kommer opad. Ja, når man flytter ham højere og højere op, stiger den potentielle energi, og når man så slipper, så falder den potentielle, og den kinetiske energi stiger. Når den så rammer jorden, vil han have lavet termisk energi.